Ullumi eqqartussuarput nutterineq teori suliaqarnerlu qanurissanersoq tassa kapitel 5 samminerussangatigu tassani sammissuagut nutterineq oversættelse nutterineq siullermik sammissuar paaseqqaassuarpoq suna samminerlugu taava kiornatigut nuttissuarput tassa først forstå så oversætte. At oversætte er at vælge. Der er bingaqtuupput suliaqarniaraannutterinermi. Der var ullumi sammisessartas SL tekst. SL tekst tassa isumaqarpa allassimaqqaarsuseq allaqataanit oqaatsit torneqartut. Det vil her snakker vi om originalsprog, det sprog det oversættes fra. Det kan både være fra grønlandsk til dansk eller omvendt, da vi her i oversættelse og teori bruger begge dele. Når man skal analysere en SL-tekst, så er det, man starter med at finde ud af, hvad formålet er for at fastslå genre, stil, atypiske træk med mere. Det forudsætter en vurdering af teksten for disse ting. Det er tekstens form, inddeling af afsnit, teksten anvendelse af leksis, hvilket emne behandles, og hvilket stilniveau har teksten, hvilke kollokationer og idiomatiske udtryk er der, eller indeholder teksten, og hvilket billedsprog bruges der. Endvidere, hvilke denotative og konnotative udtryk indeholder teksten. Destakopasinasaput. Nakitaaturanitut ualistit takusinnaavasi qanu isumaqarnersu tassana atortariaqarussi paasinaajulerussi. Her kan du se i ordlisten, hvad de forskellige ting betyder, hvis I ikke kan forstå, hvad de forskellige. Og så hvilke elementer indeholder teksten, som kan angive tone, ironi, humor med videre. Og endvidere, hvilke syntaktiske og grammatiske konstruktioner er der brugt eller anvendt i teksten. Tekstfunktioner. Her skal vi finde ud af, hvad hovedformålet er med teksten. Man kan jo sige, at hovedformålet kan være at informere om et bestemt emne, valget som snart er der jo. Vi skal jo til valg i april, så kan vi se et emne, hvornår og hvordan og hvorledes, så man bliver informeret om tingene. Og det kan også være opfordring. Rinneruk, så Rinneruk. Man kan vælge en eller anden kandidat. Og herunder er det også udtrykke afsenderens følelser og holdninger. Det er sådan isumarassen der også isumarappunga, dan isumaratingara, imadunni asannippunga misingissutsit tungavingalungit, tamakadorsinaput. Der er 3 hovedfunktioner i SL-teksten. Den ekspressive tekstfunktion er den første, og den anden er den informative tekstfunktion, og den tredje er vokative tekstfunktion. Dem skal vi se lidt nærmere på. Når vi ser på den ekspressive tekstfunktion, så betyder det, at det indeholder måske poesi, noveller og skuespil. Det kan også være politiske taler, politiske manifestationer, juridiske dokumenter og videnskabelige filosofiske afhandlinger. Og i den her tid er det jo meget med politiske taler og politiske manifester. Og i nogle af fagene bruger vi jo meget juridiske dokumenter, som skal oversættes og analyseres. Og her senere hen er det også selvbiografier, private korrespondancer og essays.
selvbiografier af bøger. Her, når det er ekspressiv tekstfunktion, så er det vigtige er forfatteren, og det vil sige forfatterens personlighed, kendetegner teksten. Og når det gælder den informative tekstfunktion, så er det ligesom lærebog, som grønlandsk grammatik, teknisk rapport fra miljø, eller sådan, avisartikel, det kan være noget om valget snart, og mødedagsorden. Det kan være, at som så kommune har et møde, hvor man kan se dagsordenen, hvor man skal på hjemmesiden, og offentlig korrespondance, det er høringssvar, og hvad det nu kan være, forskellige ting fra naalakkersuisut og så videre. Og her er det, at fokuset er på indholdet, så det er indholdet, der er det vigtigste. Og tit er det jo sådan formelt sprog, og standardtermer og fagtermer. I lærebøger er jo fagtermer indikativ, interrogativ, eller i grammatikken og tekniske rapporter har de bestemte former, og i avisartikler, ja, så har de så meget formelt sprog, hvis de beskriver en lov fra naalakkersuisut, eller hvad det nu kan være. Og det offentlige korrespondance er tit sådan meget formelt sprog, og så er det tit de standardtermer, der bliver brugt. Og her er det indholdet, der er det vigtige. Og den vokative tekstfunktion, det betyder, at det er noget, der som henvender sig til modtageren, at du er sumut safingen nisutit, så at du er sumut safingen nisutit. Her kan det være reklamer, usasautit, propaganda, suniniutit, brugsanvisninger, så editasutit, der triviel litteratur, der man går, at du er ruminagtut, så der er simpelthen ret op. Og det vokative tekstfunktion, her er det, man henvender sig til modtageren. Det kan jo være reklamer fra specifik eller brugsni, eller hvad det nu kan være. Og propaganda, det er sådan, propaganda som påvirkning af, hvordan man kan påvirke og ændre folks meninger. Ja. Og så er der brugsanvisninger, som tit er meget sådan imperativt. Fordi man skal gøre sådan, luk døren, luk vinduet, når du alt det der bliver brugt, når man bruger den form til modtageren. Og så triviel litteratur, det er bare sådan lidt læselige bøger, som man bare hygger sig med, eller hvad man kan sige. Så det er de forskellige former, de 3 forskellige former. Og i ordbogen står det ekspressivt, det betyder udtryksfuldt. Der er isumrapper basiuminator i magtor. Der var informativt basisut basinator. Der er vokativ isumrapper safigaa og redufigaa. Safing sin nærvang og redufigang sin nærvang. Så slutter reklame, så usasau, den frigående and, sådan man nødt sådan rasmer, redslutter, sutti, bisutter. Pensum, desuden er Duartusaurus Lisholm, oversættelsesteori i praksis, kapitel 2, 4, 5 minutter, der går at du suger ud, der er under rivepunkter, der er som opgave, det er så set, studerer sin næse i sit grønner.